Ja, goddag alle sammen. Jeg hedder Anders Lindelof, og det er egentlig godt at se så mange. Det havde jeg ikke regnet med. Tak fordi I kom. Jeg skal fortælle om mit PhD-projekt og nogle tanker, jeg har gjort mig omkring det. Og det er et projekt, jeg lavede i samarbejde med mine to vejledere, Claus Winther Nielsen og Birte Pedersen. Og i dagens anledning har mit projekt fået den lidt kække titel, Hvorfor bliver vi federe og federe, og hvad gør vi? Det er næppe nogen hemmelighed, at vi er midt i en global fedmeepidemi. Og det er faktisk sådan, at på verdensplan er der nu flere tykke mennesker, end der er flere undervægtige mennesker. Og det synes jeg egentlig er lidt tankevækkende. I Danmark der vejer cirka hver femte barn for meget, og cirka hver tredje voksne vejer for meget. Og det er måske meget eller lidt, det vil jeg ikke gå så meget op i. Men det, jeg synes er mest interessant, det er, at den her udvikling med den her fedmeepidemi, det er sket på ufattelig kort tid. Så man kan se på grafen her, så for bare 100 år siden var der faktisk ikke nogen fede i gadebilledet. Og altså ikke nogen er selvfølgelig lige situationstegn. Og man kan også se, at bare siden 1970, der er antallet steget nærmest eksplosivt, især blandt børn og unge. Og hvordan kan det være? Hvorfor er det gået så galt her de sidste 100 år? For jeg tror jo sådan helt naivt, hvis vi kan forstå processerne, der har ledt frem til, at vi er blevet så tykke, så har vi også nogle værktøjer, vi kan handle på, når vi skal afhjælpe det her problem, hvis vi vil det. Jeg tror, vi bliver nødt til at fokusere på, hvis vi skal forstå problemet, bliver vi nødt til at forstå den kontekst, som den enkelte individ han lever i. Og jeg tror, det der er sket siden 1970, måske siden 1950 og deromkring, det er, at på en eller anden måde har samfundet ændret sig, så bevægelse ikke længere er en nødvendig del af dagligdagen. Vi har fået rulletrapper og flere biler, vi har fået fjernbetjenere, jeg skal give jer. Den anden dag så jeg et hus, hvor man kunne fjernbetjene stikkontakterne til lyset, for eksempel. Der kom sådan en masse små ting, som ikke er ond mening, men som bare har gjort, at vi ikke bevæger os så meget mere. Der er for eksempel lavet en engelsk undersøgelse, der viser, at i forhold til 1950, så har man faktisk taget en hel maraton om ugen ud af folks bevægelsesmønstre, bare ved at give dem biler og fjernbetjene og sådan nogle ting. En hel maraton på en uge. Det samme er lidt sket med maden, at på en eller anden måde, så er maden ikke længere automatisk sund. Det tror jeg, den var i gamle dage. Der tror jeg, udbuddet af sund mad, det var mindre. Jeg tror også, at udbuddet af sund mad, det var større i forhold til usund mad. Og jeg tror også, at tilgangen, vores madkultur på en eller anden måde, har den ændret sig. Og den har ændret sig i den forstand, at man ikke længere spiser til måltider nødvendigvis. Man ser tv, mens man spiser. Man gør en masse ting, som egentlig på en eller anden måde er det bare ikke det samme som i gamle dage. Jeg ved godt, det lyder sådan lidt romantisk, men der er sket et eller andet med det måltid i forhold til for eksempel 1950. Pointen med alt det her, det er at sige, at hvis man skal være sund, hvis man skal være slank i vores samfund, så kræver det et tilvalg. Og det tror jeg er nyt i forhold til tidligere. Det er nyt det her med, at hvis man skal være slank og sund, så skal man aktivt vælge det. I gamle dage tror jeg, det var sådan, der levede man et liv, der var sundt, og man kaldte det ikke sundt, det var bare det liv, man levede. Jeg er selvfølgelig ikke den første, der siger de her tanker, det er der også en term for. Det hedder obesogenic society, og det lyder lidt teknisk, det er det som en ikke. Obeso står for obesity, der betyder fedme, og genic, det står for genese, der betyder oprindelse. Så på den måde, det betyder bare, at vi har skabt et samfund, der fordrer, at vi bliver tykke. Og som I kan se det billede, jeg har sat ind her, så synes jeg, det illustrerer meget godt det, der er sket med bevægelse. Hvis I kan læse det, så står der drive-through chapel, be married in your car. Nu skal man ikke engang, nu skal man fandme ikke engang gå ud af sin bil og op ad kirkegulvet for at blive gift med. Nu kan man sidde inde i sin bil. Jamen, det er da fantastisk. Men, vi bor jo alle sammen i det samme samfund, og alligevel 4 ud af 5 børn, de vejer ikke for meget, og 2 ud af 3 voksne, de vejer heller ikke for meget. Og nogle af jer måske bekendte med, at dem, der bliver tykke, det er faktisk ikke tilfældigt valgt. Dem, der bliver tykke, det er faktisk dem med, hvad kan vi sige, med de laveste socialgrupper. De ringeste uddannelse, dårligste lønniveau, de dårligste boliger. Alle dem, der får problemerne til daglig, de bliver også tykke. Hvordan kan det være? For vi bruger jo de samme cykelstier, vi har de samme butikker, altså vores børn går i de samme fodboldklubber, vi udsættes for de samme kampagner og den slags. Jeg tror, hvis vi skal forstå, hvorfor vi bliver tykke, som vi er blevet her de sidste 30-40-50 år, bliver vi nødt til at fokusere på folks adfærd. Jeg tror, at det er det link, vi skal bruge til at forstå, hvorfor folk er tykke. Vi bliver nødt til at se, hvad for nogle værdier og prioriteter folk har i deres liv. Og det lyder meget banalt, og der ligger ikke nogen Nobelpris i at sige, at det handler om folks adfærd. Men alligevel, når man kigger på det, folk studerer på inden for fedme, så er der dælme meget genforskning. Der er mange, der forsker i alle mulige små detaljer, som helt sikkert har noget at sige omkring fedme. Men i forhold til folks adfærd, i forhold til det samfund, der ændrer sig, der tror jeg altså ikke, der er sket det store. Men jeg besluttede mig altså for at lave et PhD-projekt, der fokuserede på folks adfærd. Jeg fandt en gruppe tykke teenager, som var på slankelejr. Jeg hoppede med på den her slankelejr, så valgte jeg at se på, jamen hvad sker der egentlig med de her børn, når de kommer hjem fra slankelejr? Statistikken siger, at de ikke kan tabe sig, når de kommer hjem. Statistikken siger, at når man er teenager, så bliver man altså, der er sådan en tommelfingerregel, der siger, at hvis man er tyk som barn, bliver man højst sandsynligt også tyk som teenager. Er man tyk som teenager, så bliver man med al sandsynlighed også tyk som voksen, altså resten af sit liv.
Så mit udgangspunkt var, at de her børn eller teenager, de nok ikke kunne holde vægttabet. Så det, jeg var interesseret i, det var at finde ud af, hvorfor gør de ikke det, de skal? Altså, hvorfor gør de ikke det, de har lært på den her slankelejr? Hvorfor cykler de ikke i skole? Hvorfor lader de ikke det her slik stå? Hvorfor skal de på McDonald's hver anden dag? Sådan helt banale spørgsmål, som bare undrer mig. Og som jeg synes er interessant, når jeg ser en rigtig tyk mand, og han kommer ud fra McDonald's for eksempel. Jamen, hvis du gerne vil tabe sig, så er det jo dumt. Men alligevel, det kræver bare en større refleksion, end at sige, at det er dumt. Den her undersøgelse, jeg lavede, den er såkaldt kvalitativ. Det vil sige, jeg taler med dem om deres, hvad kan vi sige, om deres forståelser. Som sådan er jeg bedøvende ligeglad med, hvad de har spist i går, og hvor meget de har bevæget sig den sidste uge. Det, jeg er interesseret i, det er deres tanker og refleksioner omkring det, de har spist, og hvad de har bevæget sig. Jeg glemte at sige, at jeg havde også fokus på deres forældre. Jeg fandt deres teenager, og så samtidig med, at jeg var sammen med dem, så snakkede jeg også med deres forældre. Det, jeg så gjorde, var, at jeg mødte dem 3 gange på 3 år, på små 3 år. Og man kan se her, at det første år, det var der, hvor jeg mødte dem på den her slankelejr. Der fokuserede jeg på 15 teenager, og jeg var ude og lave det her feltarbejde, som det hedder, og interviewede dem og deres forældre. Året efter var der så 2 familier, der var hoppet fra. Det er sådan noget, der sker i den slags forskning. Og der interviewede jeg dem igen, og så forældrene, børnene for sig og forældrene for sig. Og det sidste år var der så 12 tilbage. Der var et familiepar, der var hoppet ud, og jeg interviewede igen børnene og forældrene for sig. I forhold til vægttabet, det synes jeg måske er knap så interessant, men bare lige for at give et indblik i det. De havde selvfølgelig alle sammen tabt sig på den her slankelejr. Det er jo ikke et problem at få folk til at tabe sig. Jamen det der, året efter var der 2, der havde tabt sig i forhold til vægttabslejren, og året igen var der 1, der havde tabt sig. Så der er altså 1, der ligesom har formået at gøre, jeg ved ikke, om man skal sige det rigtige, men der er 1, der har formået at holde vægten nede. Og aldersgruppen var sådan 13-15 år ved år 1 her. Resultaterne. Dem har jeg delt op i 3 sådan personbeskrivelser, hvor den første, det er en pige, som jeg har kaldt Tina. Hun vejer sådan 20-30 kilo for mig, det vil sige, hun er godt i stand. Hun er ikke smæld og fed, men hun vejer godt i stand. Hun tabte sig lidt på lejren her, og ret hurtigt tog hun det hele på igen, og så har hun egentlig ligget og svinget sådan 5-10 kilo, så hun har været sådan nogenlunde vækststabil. Tina er sød og charmerende, og hun har gode venner og veninder. Hun har en familie, der kan støtte hende i de her ting, og hun ligner egentlig på mange måder ganske alle mulige andre teenager, på nær hun vejer lidt for meget. Det, der er med Tina, det er, at hun absolut ikke bryder sig om bevægelse. Hun er luddoven, og det er ikke sagt i nogen ond mening. Det er, at hendes mor beskriver hende som doven, hun beskriver sig selv som doven, og sådan er hun bare. Hun holder af at ligge på sofaen, hun holder af at se fjernsyn, hun holder af at være på computeren og bruge Facebook og Arthur og pokker det ellers laver. Hendes mor beskrev hende engang som en, der sagde, hvis jeg beder hende om at støvsuge, så får hun sved på panden, bare ved at tænke på, at hun skal i gang med det. Altså hun gider ikke bevæge sig. Tina, hun kan enormt godt lide usund mad. Dengang jeg lige startede med at kende hende, der havde hun spist enormt meget slik og junk food og sådan nogle ting. Hun havde skjulte slikdepoter rundt omkring, og hun skjulte det for sin mor, og hvad ved jeg. I løbet af de her år, der fik hun for vane at spise sundere, og hun spiste knap så usundt. Det vil sige, på en eller anden måde, så synes jeg, eller det siger hun selv, så spiser hun mere acceptabelt nu. Selvfølgelig ikke fanatisk sund, men sådan nogenlunde fornuftigt. Det er ikke ukendt for hende at spise et æble, for eksempel. Tina, hun forsøger at tabe sig et par gange om måneden, fordi hun vil jo gerne være slank og få en kæreste, og komme med sine veninder på stranden og gå i det samme tøj og gå ud og spille fandango på universitetet, eller hvad den her aldersgruppe nogle gange laver. Og den måde, det gør hun ved at være fuldstændig radikal. Hun spiser salatmad, som jeg kalder det. Det vil sige, det er noget uden absolut noget fedt og sukker i. Altså, det skal virkelig være sundt. Samtidig går hun i fitnesscenter, hvor hun virkelig giver den gas. Og det er klart, det kan hun ikke klare, for i bund og grund, så vil hun jo hellere have det usundt, og hun gider egentlig ikke være i fitnesscenter. Men det er den måde, hun gør det på, og det gør hun ofte, og så giver hun op allerede dagen efter eller dagen efter igen, for ligesom at starte op 2 uger senere. Så er der Peter. Peter, han vejer 60-70 kilo for mig. Det vil sige, han er stor. Det er en, man vender sig om på gaden og tænker, hold da op. Peter, han tabte sig rigtig meget på den her lejr, fordi han kunne godt se, at hvis han skulle have hjælp til at tabe sig. Han kom hjem, og så tog han det hele på ret hurtigt igen, og så steg den bare siden. Han tager 20 kilo på, hver gang jeg er ude ved ham. Altså, den stiger og stiger og stiger. Peter, han er socialt isoleret. Han har et rigtig trist liv. Han har få venner, hvis han har nogen. Han har nogle familier, der er søde og rare, og selvfølgelig holder lige så meget af ham, som de holdt. Altså, Tinas forældre holdt af hende. Men på en eller anden måde, så kan de bare ikke støtte hinanden på en kvalificeret måde. Så Peter, han er trist. Han har det ikke godt.
Peter, han bryder sig heller ikke om bevægelse. Han er lige så doven som Tina er. Han ser utrolig meget tv, og han spiller især computer, især sådan nogle skydespil på internet. Og selvfølgelig gør han det. Det er det, han er god til. Det er her, han får sine succesoplevelser. Han har aldrig været god til skolen. Han har aldrig været god til noget som helst andet. Han er god til at spille computer, så det er klart, det er det, han gør. Peter, han bryder sig heller ikke om sund mad. Eller han bryder sig meget om usund mad. Han bryder sig ikke om sund mad. Så for Peter, der er det faktisk, han spiser ikke æbler. Han bryder sig simpelthen ikke om æbler. Og han spiser usundt. Det vil sige, han drikker enormt meget cola. Han spiser slik, chips og junkfood, og det er simpelthen det, han lever af. Selvfølgelig sådan, til en vis niveau. Peter, han prøver selvfølgelig også at tabe sig en gang imellem. Ikke så hyppigt som Tina. Måske et par gange hver halvår. Det gør han selvfølgelig lidt færre gange, fordi han har jo ikke det overskud, der skal til. Han er jo presset, kan man sige. Han løber hurtigt sur i det, og han gør det samme, som Tina gjorde. Han skal ud og dyrke fitness, og i og med, at han ikke kan lide salat og frugt og grønt og alt det der, jamen, så reducerer han på det, han kan. Det vil sige, at han kan drikke light cola, han kan tage lidt mindre pomfritsauce, han kan måske spise en burger mere. Pointen er, at han gør noget, og det er vigtigt. Men igen, han løber sur i det. Så er vi Lene. Lene var den pige, der havde tabt sig, og det er interessant. Lene vejer ikke specielt meget for mig. Hun lige sådan 10-15 kilo. Det vil sige, at hun kan egentlig godt tage noget tøj på, hvor hun kan skjule det. Hun kan godt, hende kigger man ikke efter. Som sagt har hun tabt sig, eller hun har ikke taget på i forhold til den her vægttabslejr. Men det anerkender hun egentlig ikke som en større sejr. Hun ærger sig egentlig stadigvæk, om hun er for tyk. Lene er socialt velfungerende, hun bryder sig heller ikke om bevægelse, men det, der er sket med hende gennem projektet, det er på en eller anden måde, så hun gradvist vender sig selv til at gå lidt mere frem og tilbage og cykle. Ikke fordi det er motion, men fordi hun skal i skole, eller hun skal på arbejde, hun skal ned og besøge sin veninde eller pokker da. Så når jeg spørger hende, hvorfor pokker du begyndt på det, så siger hun, jamen, på en eller anden måde, så giver det jo lidt, siger hun, på motionsfronten, og på en anden måde, så har hun fået en vane ud af det, og så vil det sgu også så træls hele tiden at tage bussen og spørge sin mor, om hun kunne køre sig. Så hun har ligesom gjort det til en vane i hendes dagligdag. Lene kan også godt lide usund mad, det vil sige, hun er helt vild med pizzaer. Men det, der er sket med hende, hun er også ændret sig, som Tina havde, altså gået fra sådan ret usund mad i starten af projektet til mere sådan, lidt mere sund mad. Men hun er blevet pragmatisk i forhold til sin mad, det vil sige, hun kan egentlig godt sige, jamen, jeg fik pizza i går, ergo skal jeg ikke have pizza i dag. Og det er sådan noget, jeg synes er fornuftigt. Lene forsøger også at tabe sig, på trods af, at hun egentlig taber sig sådan, ikke så meget, men bare lidt en gang imellem hele tiden, sådan kontinuerligt. Så forsøger hun også at tabe sig, det gør hun lige så tit, som Tina gør, som et par gange om måneden. Og hun gør det samme, fitnesscenter og salatmad. Og det lever hun selvfølgelig sur i, og hun er brandærgerligt. Nu bevæger jeg mig lidt op og tænker, hvad fanden betyder alt det her? Det, jeg synes er vigtigt at lægge mærke til, hvorfor det, jeg tænker mig at præsentere her i dag, det er, at de her unge mennesker, de er så motiveret til at tabe sig. De vil så gerne, og de er så ærgerlige over vej for mad. De vil så gerne have en kæreste. De vil så gerne leve et normalt teenage-liv. Og det kan deres vægt ikke få dem til. Og det er synd for dem. Så derfor, de er motiveret, og de vil skide gerne. De har den nødvendige viden, de har muligheden, og de prøver, men de løber sur i det. Så hver gang jeg hører, at tykke mennesker ikke er motiveret til at tabe sig, så bliver jeg sgu sådan lidt ked af det. For det passer ikke, de er motiveret. Hvorfor lykkes det ikke? Jamen det lykkes ikke, fordi, tror jeg, og man kan selvfølgelig komme med andre forklaringer, men det jeg synes, jeg finder i min undersøgelse, det kan godt være, andre vil finde andre ting, det ved de helt sikkert, det er, at de simpelthen ikke er socialiseret til at leve sundt. Men det mener jeg, at de har ikke lært glæden ved at bevæge sig. De har ikke lært glæden, for eksempel ved at cykle, ved at gå en tur i skoven, ved at lege i haven med deres naboer eller pokker, ved jeg. Samtidig, og der synes jeg lidt, der er et socialt perspektiv, samtidig har de ikke lært den her lidt diffuse glæde ved at spise. De har ikke lært det der med at sætte sig ned som familie, som gruppe og spise. Ikke fordi det er sundt, eller fordi man skal tabe sig, men fordi det er en vigtig social begivenhed. For dem har maden hele tiden været, og de er vant til at købe mad, så snart de har penge. Og så snart de ser en shawarma-bar, så drager dem, og de bliver nødt til at købe det her og spise det. Er det interessant? Men det er faktisk ret interessant, synes jeg. Fordi på en eller anden måde, så tror jeg, at jeg selv og alle jer og de tykke mennesker også, på en eller anden måde, så gør vi, hvad vi vil primært, og dernæst, hvad vi skal. Det kender vi jo godt for os selv. Altså, vi starter jo ikke dagen med at lave det kedelige. Vi starter med at lave det, vi kan lide, og bagefter, hvis der er tid nok, så laver vi det kedelige, og det er der jo sjældent. Jamen, det kender ikke det. Det er jo de færreste, det er pointen i det her, det er jo de færreste, der spiser sundt og bevæger sig, fordi det er sundt. Sundhed er jo egentlig en ufattelig ringe motivator. Der er jo ikke noget kedeligere, end at gøre ting, bare fordi det er sundt. Man gør jo ting, fordi det er sundt, fordi man har en glæde ved det, fordi man kan se en værdi ved det, fordi den her sundhed på en eller anden måde matcher det, der ligger i ens personlighed. Og det synes jeg finder ved de her unge mennesker, at på en eller anden måde, jamen, de gider ikke bevæge sig. De synes bare ikke, det er fedt. Det der med maden, det skal de eddermame tvinges til at spise, hvis den skal være rigtig sund. De gider ikke leve sundt. Eller ikke gider, undskyld, det er et forkert ord, men de bare ikke, de har ikke lært værdien. De ser ikke nogen positive ting ved det her sunde liv. Hvad gør vi fedt? Nu er jeg ved at nærme mig en afslutning her. Hvad gør vi ved den her fedmeepidemi?
Jeg synes primært, at man skal anerkende, at man kun kan leve sundt, hvis man ligesom synes om det sunde liv. Vi kan ikke tvinge folk til at leve sundt. Hvordan kommer vi til at stimulere folk til at anerkende det her? Nu er jeg tilbage til samfundet igen. Jeg lagde ud med det her Obesogenic Society, det her samfund, der ligesom fordrer, at man bliver tykke. At på en eller anden måde synes jeg, at man har svigtet den daglige bevægelse, man har svigtet måltidskulturen. På en eller anden måde bliver vi nødt til fra samfundets side at ligesom sparke til den igen. Jeg tror, at på en eller anden måde så skal samfundet vise vejen og prioritere det sunde valg, det vil sige måltidet og bevægelsen i dagligdagen. Man kan ikke, som jeg synes, vi ser alt for tit, man kan ikke blive ved med at sende de tykke mennesker til diætister og hvad pokker ved jeg, op til lægen og på vægttabskurser, sådan nogle ting, hvor de bliver ved med at få at vide, jamen gør dog bare sådan og sådan. Hvis du melder dig ind i en fodboldklub, får du også dit motion. De her mennesker, de gider ikke spille fodbold, og de gider ikke spise det der sunde mad. Vi bliver nødt til, at det er en lang og hård vej for at nå dem dertil. Hvordan kan vi gøre det? Jeg har to eksempler. Og det her, jeg ofte kommer på glat is, men det er jo mine eksempler, hvor jeg filosoferer lidt om, hvad kan vi gøre ved det her? Og jeg mener ikke, der er evidens for det her, og jeg mener heller ikke, det er de ting, jeg vil sige her, som ligesom gør, at vi kommer til at tabe os. Jeg mener bare, at vi bliver nødt til at tage et langt, sejt træk, hvor vi forsøger at gøre nogle ting, der gør, at folk får en glæde ved at spise og ved at bevæge sig. Så på en eller anden måde snakker jeg ikke så meget om vægttab. Jeg snakker om, at vi skal have den der basale glæde ved nogle helt almindelige kvaliteter, som at bevæge sig, cykle i skole og spise sundt. Ikke fordi det er sundt, men fordi det er en god kvalitet at gøre sådan nogle ting. Jeg har lavet min egen måltidspyramide, og den synes jeg egentlig er rigtig god. Og jeg synes, den er god, fordi jeg har sat kostpyramiden op i toppen, som I kan se, som det mindst vigtige. Og pointen er igen, at før man kan spise efter kostpyramiden, så bliver man nødt til at kunne spise efter måltidspyramiden. Man bliver nødt til at anerkende værdien af mad, og det var det, jeg lidt mente, at de her tykke mennesker ikke gjorde. Man bliver nødt til at anerkende værdien af mad, før man kan træffe et sundt valg. Og det, den synes jeg sgu lidt, man har glemt. Jeg synes, man fokuserer alt for meget på, hvilken diæt man skal på, hvilke nogle fedtstoffer, der er sunde eller ikke sunde. Der er ikke nogen, der tænker over, jamen, hvordan får vi folk til at spise det, vi gerne vil have dem til at spise. Så derfor mener jeg, at man i højere grad skal fokusere på omgivelser, altså det, der gør, at nu sidder vi her og nyder vores mad, altså på skole og kantiner, og hvad pokker ved jeg. Som jeg ser, der handler det ikke så meget om, hvad man spiser. Det handler om, hvordan man spiser, man prioriterer det. Man har nogle lækre omgivelser med lys ind, og man ved, at selvom man spiser sin mad i 12-fri kvarteret, så er der faktisk ikke nogen af de børnene fra de andre klasser, der tager fodboldbanen og den slags ting. Nogle helt basale ting, synes jeg, man bliver nødt til at fokusere på. Samtidig mener jeg selvfølgelig også, at tilgængeligheden af sund mad skal være der, og man skal have det usunde væk. Altså det siger sig selv. Jamen, det siger, synes jeg jo ikke, man skal gøre, fordi det er sundt, men fordi det er sund fornuft. Og så synes jeg, man i højere grad skal stimulere familierne til at lave mad til en social begivenhed, fordi det er noget, det er socialt, at man ligesom værdsætter det og får en glæde ved det. Det vil sige, forsøg at motivere familien til at købe ind sammen, lave mad sammen, spise sammen, slukke fjernsyn, vask op sammen, hvad pokker ved jeg. Og igen, det handler ikke om, at det skal være sundt i min optik, det handler om, at de skal have en glæde ved det. Og igen, det her det handler ikke om, at de skal tabe sig, det handler om, at vi bliver nødt til at gøre dem klar til at tabe sig. Så er der bevægelse. Her er der en graf på den ene side, der viser helt banalt, at samtidig med, at vi har fået flere biler, og vi har ser mere tv, så bliver vi mere fede og fede. Altså et helt banalt eksempel. Så derfor, det her eksempel, det handler om børn, tænker jeg, der skal cykle frem og tilbage til skole. Og igen, de her eksempler, der er ikke evidens for, at man taber sig af det, men jeg tror på den sunde fornuft og siger, at hvis samfundet kan presse på og få børnene til at bevæge sig mere i deres dagligdag, så vil de, når de når en vis alder for eksempel, jamen, så vil de have en glæde ved at bevæge sig, og derved vil de automatisk selv vælge et aktivt liv. Måske ikke alle sammen, men det er et skridt på vejen. Jeg synes, man i højere grad skal prioritere sådan noget som cykelstier til og fra skoler og i de belastede områder, hvor de her lidt socialt, altså de her lidt marginaliserede borgere, de bor. Så sådan, jeg synes også, der er mange gode skridt omkring cykelstier, det skal også nævnes. Jeg synes for eksempel sådan noget som cykelskure. Det undrer mig, at der på skolerne ikke er nogen fornuftige cykelskure, hvor børnene cykler ikke bliver væltet og ridset og om vinteren, når der er sne, så bliver de våde. Altså en pige i første klasse gider sgu da ikke komme ned til hendes nye cykel, og den er skræmmende, og der er en våd sadel på. Det gider hun da ikke. Samtidig så forstår jeg ikke, hvorfor der ikke er mulighed for at pumpe sin cykel på skolen, eller hvor den nu er. Altså at lave sådan nogle små reparationer med skolens pedel, eller nogle efterlønner, der går og kunne hjælpe børnene med det. Den der enlige mor med tre børn, hun har da ikke overskud til at få den her cykel lappet. Man kan også fokusere mere på, synes jeg, sådan noget som, at man i de små klassers forældremøder lavede sådan nogle cykelgrupper, hvor jamen, de mødre eller de forældre, der ikke prioriterede eller havde mulighed for at cykle deres børn i skole, jamen, der kunne man jo
for de forældre, der ligesom kunne cykle forbi, hvor vedkommende boede der, samle folk op. Det var også noget, man kunne presse på. Og man kunne gøre en masse ting. For eksempel på mit arbejde, der har vi, i øjeblikket har vi sådan noget, der hedder, hvad fanden hedder det? Vi cykler på arbejde eller sådan. Vi cykler på arbejde alligevel, men nu kan vi vinde et eller andet. Altså. Det er jo fint nok. Men hvorfor pokker det ikke ud i skolerne, dem der har behov for det? Motiver dog dem, giv dem der nogle fede oplevelser, nogle præmier. De kan vinde BMX-bane, hvad pokker ved jeg? Og man kunne gøre en masse ting. Og igen, det handler om, at man skal give dem glæden ved at bevæge sig. Nu er jeg ved at være færdig her. Jeg mener til allersidst, hvis vi vil gøre noget med fedmeepidemien, synes jeg, at vi skal fokusere på det folks adfærd. Hvis der er alt for mange, der fokuserer på gener, tarmflora, søvnhalløj og hvad pokker ved jeg. Og det er fint nok, men i det samlede billede tror jeg altså ikke, det er der, vi har klokket i det som samfund. Så mener jeg i forlængelse her, at det skal være nogle samfundsmæssige initiativer, vi skal sætte gang i. Det vil sige på forskningsniveau og på tiltagsniveau. Jeg synes, vi skal holde op med at sende de tykke folk til diætister og sådan nogle ting. Det er ikke det, de kommer til at tabe sig af. Så synes jeg, vi skal have et langt tidsperspektiv. Det vil sige, det handler om, at vi skal starte med, at de skal have en glæde ved at bevæge sig og leve det sunde liv. Bagefter kan de aktivt tage stilling til, om de vil det. Det var, hvad jeg havde tænkt mig at sige. Jeg håber, I synes, det var interessant.